Godmorgen. Ja. Klokken er tidligt. Jeg blev vækket klokken 8 allerede. Anja, hun er på vej på arbejde. Det er der. Sådan der. Der. Hun er på vej på arbejde. Ja. Stille og rolig onsdag morgen. Vi starter med blå himmel og alt foran. Jeg er simpelthen kogt i nat. Det var forfærdeligt. Jeg har fået taget mig sammen, når jeg er kommet i gang. Og kan jeg stå? Jeg kan stå sådan der. Så nu skal der støvsuges. Fordi, føj. Så ja, sæt i gang. Puha, det var stuen. Nu mangler jeg bare lige at flippe alt på plads og sådan noget. Og så støvsuge nedenunder. Så fik jeg støvsuget hele hytten. Der er simpelthen så varmt ulækkert i dag, det er helt utroligt. Altså, der er simpelthen så glamt varmt. Så nu er... Det hjælper ikke engang at gå udenfor. Der er så lidt vind, at det ikke gør en forskel. Hader mig hårdt. Nå. Nu vil jeg kigge på noget frokost lige om lidt, og så vil jeg slappe lidt af. Jeg har lige et par timer, før børn og Karolina så videre kommer hjem. Så ja, jeg tror, jeg sætter mig og gamer lidt. Alt er simpelthen for varmt i dag. Jeg er gået i gang med langt om længe at sætte et CD-ROM-drev i min maskine, for det skal jeg en sjældent gang imellem bruge, og jeg har egentlig et ekstern, men jeg gider ikke meget, magter det ikke. Og så lige få skiftet en harddisk ud, fordi den her har siddet i, men ikke været sat til i et halvt år nu, fordi den er i stykker, tror jeg. Så jeg fandt en, der var større, som jeg kan smide i, så ja. Yeah. Nå, bare lige sidde og bokse lidt med Discord, sådan et nyt voice-program-ting sammen med Silas, for at se, om det var noget for os. Lydkvaliteten var dårligere end på Skype, og det var ualmindeligt kompliceret, så det blev da svært nej tak herfra. Nu spiser jeg mig lige en bolle, og så er Karoline hjem lige om lidt, og så skal vi lave noget mad. Så det bliver egentlig dybt åndssvagt at spise en bolle, men nu har jeg lavet den, så nu spiser jeg den. Så det bliver mig, der får lov til at stå for indkøbet. I hvert fald lige til aftensmaden, Karoline køber ind til madpakker og den jazz på vej hjem, men jeg vil lige skynde mig lige at købe ind, og så skal jeg lave noget mad, så det er klart, når vi kommer hjem, de er hjemme sådan om halv time, tre kvarter, alt efter, hvordan det går. Legeaftaler og børn. Nå, jeg skal skynde mig. Gæt, hvor spændende vores mad er i dag. Yes, tomatpasta ting igen, fordi vi begge to er smadret, og vi er travlt. Nu er jeg kunne døde med at komme til at tage sådan en der, sådan en light mozzarella, fordi jeg ikke lige kiggede mig for. Nå, så får jeg se, hvordan de smager. Allerede nu. Den her er sådan lidt fastere, men det kan også have noget at gøre med alderen. Okay, vi starter med light mozzarella. Langt mindre trævlet, langt mindre sådan de lange fiber. Ja. Fuck light mozzarella. Det smager ikke så godt som rigtig mozzarella. Det er næsten ulækkert varmt der i dag. Nu skal vandet bare lige koge. Jeg skal sidde ind i den anden side af huset, fordi sydvendt. Og det er med varmt derude. Og så, jeg koger. Det er helt åndssvagt. Jeg er tilbage til den der tårt i håret, fordi det var ikke til at blive klog på. Der er mad. Nu skal vi spise. Jeg vil gerne melde mig ud af sommeren allerede nu. Børste tænder. Puk. Læg tingene op i... Ja, lige præcis. Jeg skal lige... Nej, det skal jeg. Hvorfor? Fordi hun har gjort det to dage i træk. Jeg skal lige børste tænder på børnene, og så skal de i seng. Sidste barn skal puttes. Jeg har stadigvæk ikke fået fikset stuen helt, men der er i hvert fald rent. Så. Nu skal jeg flytte det her. Det er jo bare lige det, du skal sove ovenpå en metaldæmmes, Puk. Det er lige sådan, vi altid gør det, ikke også? Læg dig. Det gør det bare ikke, når der er så koldt. Au. Puk. Ej, jeg er falsk. Så, læg dig. Godnat, YouTube. Godt. Jeg elsker mine fans. Gaming kan være jævnt deprimerende, når man taber. ja, for en lost streak her i aften, så vil jeg sige tak for i aften. Jeg skal lige fikse et køkken. Og så vil jeg falde ud om, jeg har også været op i lang tid, så... Yes, klokken er kun 10:30, men jeg var tidligt op i dag, så... Yes. Jeg vil kravle i sengen.
tak fordi I så med, at vi ses i morgen og så videre. Jeg kan også se, at folk har talt sådan omkring de 5 minutter, er vist den optimale tid. Der var der sådan, altså YouTube har jo sådan en attention span, der hedder omkring 3 minutter, 3,5 minutter max. Så det er vel forståeligt nok. Anywho, jeg vil derfor sige, vi snakkes.